Hej alle sammen og velkommen. Det er det første del af, hvordan man kommer til at få interesse for en fyr. Eller en fyr falder for en. Altså hvis du nu har en kæreste. Jeg har prøvet alt det her før, så jeg siger det bare sådan helt almindeligt. Hvis du har en kæreste, og I ikke så meget sammen, så skal du prøve at komme lidt sammen med ham. Fordi han mister interessen for dig, hvis du ikke får mere at vide af ham, og han ikke får mere viden af dig. Jeg har prøvet det før, hvor der var en af mine gode drengevenner, som ikke gad hænge ud med mig mere. Og ja, det var ikke særlig fedt. Men så fik jeg så det, at jeg gjorde det. Jeg blev så venner med ham igen. Og så spurgte jeg så lidt ind til ham, og så og hang lidt ud med ham. For drengene mister 100% interessen for dem, hvis du lige gør noget ondt. Og det er ikke særlig godt, for man kan faktisk godt blive ked af det. Jeg har så prøvet det. Jeg har været inde på Facebook. Nej, det har jeg ikke. Det har jeg sgu ikke. Nej, jeg havde så en stor interesse for en fyr. Ja, og så var det mine veninder, der gik ind på min profil. Facebook-profil. Den er i min veninders profil. Og skrev en masse onde ting. Og det var så ikke særlig godt. Så vi blev så uvenner, mig og ham drengen. Og så du ikke med med os, og så var vi ikke venner mere. Så I skal passe på med jeres profiler, og ikke give jeres koder til jeres veninder. Fordi de kan faktisk godt være ret onde. Hun var ikke en af mine veninder. Jeg var på Facebook inde på hendes computer, og så gemte så koden og det hele, og så gik det helt galt. Men jeg har skiftet koden om, og jeg tror ikke, hun går på den med at skrive nogle ting. Men ellers så var det, jeg har altid haft det sjovt med ham, men nu er hele interessen gået, og der er også kommet en ny populær pige, som rigtig sød på mig, så jeg tror, at hun kommer finder interessen for mig, og så finder han interessen for mig igen. Altså, han kan godt lide pigen, og hun er helt vildt sød. Hende den nye pige. Og ja, de hygger sig mega godt. Men jeg er så hende, der sidder ved siden af hende, så jeg er så veninden, der sidder ved siden af den nye pige. Så vi taler med os sammen og har det sjovt. Ja, og han kommer altid over og sidder der, og vi griner alle sammen, fordi han er så sjov, men det er lige meget. Men vi er bare så gode venner nu, mig og hende pige. Men mig og drengen, jeg tror ikke, vi er sammen mere. Men nu interesse det er, at du kan for eksempel drible over drengens ben, hvis nu der sådan lige har lyst til at lave lidt sjov. Eller hvis nu at han siger nogle ting, han siger et eller andet, han siger bare for eksempel, hvorfor har du den at trøje på? Og så siger du bare, et eller andet. Så siger du, finder bare på sådan sjov ord. For eksempel, lige du var en ko. Det var for sjov. Altså, ikke sådan sandsynligt helt ment. Men for sjov, det har min veninde også prøvet. Hun fik meget interesse. Altså, hun gjorde det også i dag, og det var helt vildt sjovt. Alle grinede bare. Ja, det var helt vildt sjovt. Men hvis du skal have interessen for en dreng, så skal du sikkert drible over hans fod, eller spørge om I kan være bedre venner, eller måske gøre noget andet. Jeg prøver det, men det sker ikke lige helt noget. Men det betyder ikke, at der er noget med galt med dig. Du er sikkert en helt vildt pæn pige, og mega cool, hvis du er en dreng, så lige meget. Men jeg laver også en til drengen, fordi jeg har fået lidt råd fra min drengeven. Så ja, det vil jeg også lave igen i dag, så ja, men piger, I skal drible over benene, hvis I skal klare det. Eller I skal bare hænge ud med ham, hvis I gerne vil det. Eller prøv at finde det interesse, han har. Hvis han går til fodbold, så gå også til fodbold. Lige meget om du hader det eller ej. Bare gør dig helt uduelig dårlig. Men du kan også godt være, at du er helt god til det. Og når der er frikvarter, hvis der er fodboldbaner, så går du bare med på banen. Der skal ikke noget ved, hvis du er dårlig. Men det betyder bare, at han godt kan få interessen for dig. Jeg har gået til fodbold, men jeg synes bare, det var så trælst. Men jeg var lige glad for, at jeg ville have interesse for mig. Og hver gang de kom, så begyndte jeg bare at smile til dem. Og
jeg pensede med, så i skolen, når det var noget fodboldcup eller fodboldskole, så var jeg med, fordi jeg var sådan helt, altså man skulle række hånden op, hvis man skulle med. Og så jeg var den eneste pige, der rækkede hånden op, fordi jeg har en interesse på en dreng fra fodboldholdet. Og ja, vi var så gode venner nu, men vi er stadigvæk uvenner, fordi min veninde jo har været inde på min Facebook-profil. Et genbrugt Facebook-profil, ja. Og ja, du kan finde ham på Facebook og alt det der, men hvis du skal sikkert have interesse for ham, så skal du sikkert drible over benet, eller lige drible over hans ben, eller så skal du sætte foden op, så han kan drible. Altså kan du bare begynde at lave sådan noget sjov med ham, og det er jo sjovt med hans ord, hvis du siger, du er sjov, du er godt nok dum for sjov, altså det gør de fleste i min klasse, de spiller bare så dum. Men hvis jeg siger, du er så dum, og det var, så du, jeg var dum, og så laver man også så sjov med dit ord, og nogle gange så er det sådan nogle, ikke sådan nogle helt børneagtige ordagtige. Det vil gøre mine veninder også, men vi er ligeglade. Men hvis du skal have interessen, så skal du sikkert drible over benet, eller lave sjov med hans ord, eller hænge ud med ham, eller gå med til de hold, han er, gå med til de der sportsgrene. Hvis du spiller badminton, så gå til badminton, det er sikkert ikke så svært. Og så efter timen, så kan I sikkert godt tale lidt sammen, og have det sjovt, og måske hygge jer hjemme med hinanden. Men det har jeg prøvet før, det virker helt vildt godt, men vi er stadigvæk gode venner. Men det er jo bare lige min råd, og jeg kommer med nogle flere lige med et øjeblik, efter jeg har lavet den her video. Ja, så du skal bare drible over hans ben, gå til hans sportsgræne, hænge ud med ham og have det sjovt med hans ord. Det er lige meget, hvordan du ser ud. Det er lige meget, hvordan det er ikke lige meget, hvordan du ser ud. Altså, det er lige meget, hvordan han ser ud. Altså, du skal bare han skal have en god personlighed. Altså, selvfølgelig er det ikke lige meget, hvordan han ser. Han skal se ud ligesom Justin Bieber. Eller skal han se ud ligesom Zayn eller Harry fra One Direction. Eller i hvert fald en person, du godt kan lide. Fra kendt stjernerne. Og han skal være med pæn og sød personlighed og rigtig cool. Det gør i hvert fald, at jeg har sådan en, altså der er fra min klasse, han er sådan mega sådan stridthåret, sådan der bruger gelé hele håret hver dag, og når han sætter det, så sænker hans hår helt herop. Det er helt vildt, altså. Han tager mere tid med sit hår end piger. Det er helt fantastisk. Cool. Men ja, men det er min råd. Jeg kommer med nogle flere. Ja. Så det her, det var, hvordan man kan få en første interesse. Nummer 1. Fordi jeg laver også sådan mere. Så tak for lyset, og tusind tak. Ja, farvel.